Hvor arrays, de arbejder med rækker af information, så det er en række enkeltstående informationer, som man har samlet efter hinanden. Trommer, guitar, klaver, bas osv. Så skal det, du kigger på nu, være en række af informationer, der forholder sig til det samme objekt. Fordi verden er lidt mere kompleks, end at bare, hvis jeg skal beskrive trommer, så kan jeg ikke bare sige trommer. Der er jo sådan lidt mere. Det kan være, hvad for en type instrument er det, hvad for en farve har det, hvor meget koster det. Altså man kan altid finde på mange ting, som man kan putte i sådan en definition af et objekt. Og det er der, at selve objekterne kommer ind i billedet. Så hvis jeg lige sletter alt det her, så vil jeg i den første video bare vise, hvordan man opretter objektet, hvordan man sådan ligesom kan trække informationer ud af objektet igen. Så hvis jeg siger let instrument 1 er lig med, og så bruger jeg her krøllede parenteser. Og de krøllede parenteser, dem bruger man til at oprette objekter. Så nu har vi faktisk brugt hele butikken af, hvad der er af parenteser at gøre godt med. Der er de normale parenteser, de bløde parenteser, de bliver brugt i funktionerne. Og så er der de hårde parenteser, de bliver brugt i arrays. Og de krøllede parenteser, de bliver brugt alle de steder, hvor der er blokke af kommandoer eller informationer, der skal afvikles. Og det kunne du se, da du lavede en betingelse, altså en if, eller en case, switch case, eller en lykke som while og for. Alle sammen de brugte først parenteser til at beskrive noget information, og så bagefter de krøllede parenteser til at vise alt det, der skulle ske, hvis betingelsen var opfyldt. Og det samme kan du tænke lidt på med den her variabel. Den her variabel, instrument 1, den kommer til at indeholde al den information, som jeg skriver inde i de krøllede parenteser. Og jeg skriver det en lille smule anderledes, end når man bare beskriver variablen normalt. Så det ser sådan her ud, så hvis jeg siger, på den ene side, der har jeg selve navnet på informationen, og så sætter jeg et kolon, og så bagefter så skriver jeg værdien. Så her kan jeg skrive navn, det kan være en tromme, og så sætter jeg et komma, og så kan jeg skrive type, kolon, slagtøj, og så hvad sagde jeg mere? Jeg sagde farve, og den kan være gul. Gule trommer, det kan noget. Og så kan jeg skrive pris, og de kan koste 1200. Så alt det her er information, der bliver smeltet ind i det objekt, der hedder instrument 1 nu. Så hvis jeg nu skriver console log instrument 1, så vil man se, at jeg herude, hvis jeg lige finder min konsol frem, så har jeg et objekt. Og når jeg åbner det objekt, så kan jeg se, at den indeholder al den her information. Og hvis jeg lige gjorde det samme ude på siden her, så kan jeg skrive document, query selector, og vi har vores app derinde, og den kunne jeg sige text content, så sletter den alt det, der er i forvejen, er lig med instrument 1, og nu vil jeg se, nu står der bare object herude, og det er fordi, at selve objektet, jeg kan jo inde i konsollen, kan jeg godt åbne de her ting og kigge på dem, men herinde, der beskriver den bare, hvad det er for noget, jeg har med at gøre. Og instrument 1 er bare et objekt. Så det, jeg skal gøre, hvis jeg skal have fat i noget af det, der er inde i objektet, jamen, så sætter jeg et punktum efter, og så skriver jeg den egenskab, jeg vil have fat i. For eksempel navn. Så nu står der tromme. Hvis jeg havde skrevet farve, jamen, så har den skrevet gul. Så på den måde har jeg ligesom fået samlet al informationen omkring objektet inde i den her ene kerne. Hvis jeg godt kunne tænke mig at putte et element mere på, jamen så kan jeg godt
bare skrive instrument 1 punktum, nu kan man skrive nypris, fordi det er sådan en køb- og salgsting. Så nu skriver jeg bare, nypris er lige med 21.000. Så når man så kigger på objektet her og åbner, så kan man se, at der nu ud over pris også er en, der hedder nypris. Så hvis jeg vil putte flere egenskaber på mit objekt, jamen så kan jeg godt gøre det simpelthen bare ved at skrive objektets navn, og så putte et punktum efter. Og så hvad det er for en ny key, som jeg vil have her. Så det er altså måden at oprette objekter på, og så kunne tilgå dem. Det, der kan være praktisk, det er jo så, hvis jeg har flere instrumenter. Vi gemmer det lidt til næste video, men hvis jeg nu siger instrument 2, der kan jeg skrive klaver, tangent, og klaveret det er sort, og det koster 19.000. Nu sletter jeg lige den her tromme nypris her. Og konsollen sletter jeg også, så vi bare kan se noget heroppe. Jamen så kan jeg jo godt se, at fordi de hedder de samme ting, så er det ret lidt, der skal til, før at jeg vil kunne sige instrument 2 farve. Det er sort. Instrument 1 eller instrument 2's type, det var tangent. Men hvis jeg siger instrument 1 type, så er det slagtøj. Så på den måde skal der ikke ske særlig meget, før jeg begynder at kunne bevæge mig igennem nogle objekter, som beskriver noget lidt mere komplekst data. Så man kunne godt forestille et objekt, der var en person, hvor der var fornavn og efternavn og alder. Et objekt, hvor der var en adresse, vejnavn, husnummer, postnummer. Så alle de her elementer, det er man vant til, når man taster det ind på nettet, de bliver delt op i sådan nogle bitte små bidder, og så bliver de samlet i et objekt, der for eksempel hedder adresse. Og så bliver det så samlet i endnu et større objekt, der hedder kunde måske. Så på den måde, så kan man samle de der ting i nogle større kasser. Så derfor så er det en god øvelse at lige vende sig til at skrive og læse de her objekter, fordi det kommer du til at bruge rigtig meget, når du skal arbejde med JavaScript. Jeg tænker, det er nok for den her video, så den næste video vil jeg lige prøve at gennemløbe de her objekter i et array. Først vil jeg lige gennemløbe dem alene, og så bagefter så vil jeg prøve at lave et array, så at man kan se, at objekterne også kan ligge inde i arrays. Og på den måde så kan jeg samle al informationen i en stor klump.